Hej, Velkommen til vores YouTube-kanal. Velkommen tilbage. Ja. Hvad i går? Ret i går, vil jeg sige. Ja. Vi er lidt kede af, at Vi ikke gider bruge vores tid på jer, men ja. Men vi prøver. Vi prøver på det jo. Ja. Vi har mange følgere. Vi har mange følgere. Og vi er meget glade for vores følgere. Ja. Men vi vil lige have lavet en opdatering på, hvad vi har lavet. Vi har lavet engelsk. Nej, men Det har vi faktisk ikke. Nej. Det var meningen. Hvad var det, vi havde i dag? Nu? Dørens og Asbjørn kommer her. Hvad har vi lavet nu? Hvad er det for en team? Vi har haft skærmkort. Jamen, Seksuel oplysning. ja. Vi havde lidt om... Ja. Det er jo faktisk seksualundervisning. Ja, bøg. Ja. Vi lavede lidt videoer på YouTube, bøg. Det er pinligt, det der. Vi har bare brug for at vide, hvad for en team vi havde. Nå, men vi ses, YouTube.